I denne guide vil jeg vise, hvordan man kommer i gang med Sony Vegas, og det indebærer lidt gennemgang af Vegas, trimning og rendering. Så vi starter med at åbne Sony Vegas. Sony Vegas kan godt i starten virke meget uoverskueligt, men når man lige kommer ind i tingene, hvad de bruges til, så er det faktisk meget nemt. Men vi starter heroppe i venstre hjørne. Som I kan se, så har vi flere forskellige ting heroppe. Vi har vores projektmedie, og projektmedie, det er der, hvor du har de ting, du har brugt i din film. Det vil sige, trækker du et billede ind, trækker du en sang ind, et klip ind, jamen så ligger det herover. Det vil sige, at du skal ikke til at finde dem igen på computeren, hvis du vil bruge det samme igen. Altså det samme billede, den samme sang, eller hvad man nu har lyst til at bruge igen. Du har din Explorer. Det er der, hvor du kan finde de ting, du vil have ind i filmen. De ting, du vil bruge, de ting, du vil arbejde med. Men du kan også på den nemme måde åbne den map, de ligger i, som du nu gør normalt, og så trække det over i. Det er langt nemmere og tager halvdelen af tiden. Så har du dine transitions, dine overgange. Der er mange forskellige, mange fede. Egentlig plejer jeg bare at bruge ganske almindelig fade. Men til dem, som godt kan lide at bruge forskellige overgange, jamen, så er der mange forskellige, og det er super nemt at lægge dem over i. Så har du dine videoeffekter. Der er også rigtig mange, utrolig mange. Og det er sådan med Vegas, jamen så tager du ikke bare en effekt og lægger over i et klip og siger, så er det alt godt. Ved hver effekt du trækker over, jamen så kommer der en lille boks op, hvor du kan ændre et hav indstillinger på de fleste, så du kan ændre det efter dit behov, hvordan det skal se ud. Så har du dine media generators. Det er egentlig for det meste bare tekster, du kan trække ind, ændre i. Der er også nogle animerede tekster. Så har du ganske almindelige farver, du kan trække over. Og så har du egentlig nogle, hvad kan man sige, forudlavet rulletekster, som du selvfølgelig også kan ændre i til dit eget behov. I midten, øverst, der har vi vores trimmer. Trimmeren, det er der, hvor du trækker del ud af klippet. Det vil sige, at i stedet for at trække dit klip ned i tidslinjen og sidder og trækker det sammen for at få det til at passe, så kan du bruge trimmeren til at tage dele fra klippet ud, altså flere forskellige dele, så du skal sidde og trække klippet over i Vegas, hver gang du skal bruge noget fra det. Og i højre side, der har du dit preview. Det er der, du kan se, hvad du har lavet nede i din tidslinje. Og det er sådan med din preview. Når du afspiller det, du har nede i din tidslinje, hvis du har mange effekter, mange store effekter, jamen så kræver det en del kræfter fra din computer at vise effekterne uden lag. Så de har været så smart, at de har lavet, så du kan gå op og ændre kvaliteten på dit preview, så du kan gøre den ringere. Hvis det lagger for meget, jamen så kan du sætte det ned, og så kan du gøre sådan, at det ikke lagger. Jeg bruger for eksempel Draft Auto, ikke fordi det lagger, hvis jeg sætter det højere, men så ved jeg, at det kører smooth, og det kører bare uden at lagger. Jeg vil anbefale Preview Auto eller Draft Auto. Når du skal trimme i Vegas, så i forhold til når du trimmer i for eksempel Windows Movie Maker, hvor du trækker de klip ned i tidslinjen og sidder og trimmer i tidslinjen, jamen så i Sony Vegas, der har du din trimmer enhed, og så trækker du trækker egentlig bare de klip over i, og bum, så er du klar til at trimme. Trimmeren fungerer som en afspiller, så du kan sidde og finde det helt præcise punkt, hvor din del skal starte, du vil have ud af klippet. Og jeg vil egentlig gerne have min del til at starte der, hvor runden starter. Og det var cirka der.
Og når du så har fundet det punkt, hvor du vil starte, så trykker du på den boks herover, der hedder Set Endpoint. Du kan også trykke på I, hvis du godt kan lide at bruge tastaturgenveje. Men Set Endpoint, det er den boks, hvor der er en gul pil i venstre side. Den trykker du på, og så kan du se, at trimmeren den flytter de 2 gule mærker hen til det startpunkt. Og når du så har gjort det, jamen, så er du klar til at finde dit slutpunkt. Og jeg vil gerne have det til at slutte her. Så trykker du så på det, der hedder Set Out Point. Du kan også trykke på O, men det er den boks med den pilen i højre side. Når du så har gjort det, jamen så markerer den. Markerer trimmeren den del, du har valgt, og så kan du egentlig bare trykke ind på den og trække ned i din tidslinje. Men for at gøre det mere overskueligt for dig selv, især hvis du skal lave længere film med mange forskellige klip, jamen så kan du gøre det, at du indsætter en region. Og det gør du ved at trykke på den, der har de 2 grønne markers herovre, eller du trykker på R. Så kommer der et lille grønt ettal op, efterfølgende en bar, du kan skrive noget i. Jeg vælger så at kalde den her del rundestart. Trykker på Enter. Og så kan du se, så har du del 1. Og for at få del 1 ned, hvis den ikke er markeret i forvejen, jamen, så dobbeltklikker du på 1-tallet, og så kan du trække ned. Når du så har trukket den ned i din tidslinje, så kan du se, at klippet automatisk hedder rundestart, i forhold til, at hvis du ikke lavede en region-markering, jamen så hed den ikke noget. Og det du gør for at fade, det er, at du tager det sidste klip, du har lagt ned, kører over i modsat klip, eller over et andet klip, og på den måde skaber den en automatisk fade. Jo længere du trækker over, jo længere bliver faden, og jo mindre du trækker over, jo hurtigere bliver faden. Vegas har lavet den fordel, at når du trækker den så langt ind, at der kommer en lyserød streg, så har du lavet et normalt fade. Så kan du zoome ud igen, når du har gjort det, og så kan du ellers fortsætte din trimning. Når du så kommer til det punkt, at du synes, at din film den er færdig, og den skal eksporteres, jamen så går du op i File, Render As, og så kommer der en boks frem, hvor du kan vælge, hvor til din fil den skal eksporteres til, hvad den skal hedde. Jeg kalder bare min test. Og så får du ellers lanceret en hel række filtyper, du kan bruge. Du tager selvfølgelig den, der passer til dig. Du skal bare være sikker på, at hvis den skal uploades til YouTube, at YouTube tager imod den fil. Når du så har valgt filen, jamen så trykker du ellers bare på render, og så går den i gang. Alt efter hvor langt du har lavet din film, hvor mange effekter du har, jo længere tid tager det. Hvis du har en forholdsvis ny og hurtig computer, jamen så tager det ikke ret lang tid for den at render, men ældre computer, de kan godt tage en del tid.